Jeg heter Pia Mikkelsen, og jeg driver 2 företag, PM Coaching og Utbildning samt Askerøds Honung. Og det er i Askerøds Honung, at jeg i dag lægger det meste af min tid. Her har vi seneste honungen for denne sommer. Det blev en rigtig fin jysgul honung med myggesmag i. Blommig, lite karamel i eftersmag. Super god. Det var min morfar, som satte mig i gang med tanken om at blive biodler. Som liten så havde han en liten biodling sammen med sine brødre i København. Så der fik vi altid smager på nyslunget honung, og det var så himla trevligt. Miljøen behøver flere bin, og jeg måste gøre mit. Det var så selvklart, at jeg skulle börja med bin. Jeg forsøger at have så mange blommer som muligt, som biner gilder, og som de kan hitte pollen og nektar ifrån, når der ikke er store drag rundt omkring. På gode år, der får jeg ungefær 50 kilo honung per kuper, men det varierer vældig mycket, og vanligvis ligger det vel på en 30 til 40 kilo per kuper. Det som kendetegner min biodling, det er, at jeg gør små batches. Jeg gillar nemlig, at folk skal kunne få mange olika sorters honung, om de køber honungen fra Askerøds Honung.